Hej, jeg hedder Emma. Jeg hedder Maja. Og vi vil gerne fortælle jer vores nye ord. Jeg har 5 ord. Ja. Og jeg vil gerne fortælle Maja om dem, fordi jeg har nogle ting. Kender du ham manden på bjerget? Nej. Han er helt vildt farlig. Alle folk siger, at han er en sudo. Hvad er en sudo? Det er en mand, der laver voodoo. Voodoo, det er sådan noget ondt, noget med nåle, man stikker i bamser. Og når man så stikker nålene i bamserne, så kan folk mærke. Sejt! Ja. Nå. Men i går, ikke også? Ja. Der så jeg en søagurk. En søagurk. Men det mest sjove det hele var, jeg så en sølse. Hvad filen er en sølse nu? Altså det var noget, det hed på tysk. Men jeg bruger det som en søpølse for kortet. Nå, på den måde. Men jeg var helt vildt ked af det, fordi min kæreste var så godt. Ej, er du okay? Men nu har jeg kun et. Men nu har jeg altså kun et hjerte. Hvad fanden er et hjerte? Smart. Går du overhovedet ikke i skole, tror jeg? Jo. Det er et knust hjerte. Du snakker lidt lavt, jeg kunne ikke høre det. Det er et knust hjerte. Nå, jeg er jo lidt døv, du ved jo. Ja, det ved jeg. Men, jeg er blevet directioner, ikke? Og, men jeg er allermest ZL. Hvad er nu ZL? Det er en forkortelse af senior. Det burde du vide. Nå. Nu har jeg plakater på din væg. Det burde du seriøst vide. Okay, det ved jeg. Men nu er det min tur. Ja, Jeg har nemlig også en nyhed til dig. Sejt. Jeg fik hovedbank i dag. Okay, hvad er en hovedbank? Når man banker hovedet ind i hinanden. Au, er du okay? Ja. Er du? Nej. Nå, men jeg har fået vores nye kort her i dag. Hvad fanden er det? Det ved du jo godt. Nej, jeg gør sgu da ikke. Det er jo også tænkt sammen. Det er jo en klud. Nå, Den med hjerter på. Nå, det. Ja. Men jeg har fået... Prøv at gætte det. Nej, det kan du ikke. Prøv at gætte det. Det kan du altså ikke, men det er også lige meget. Jeg har fået Nita med i dag. Hvad er Nita med? Lasagne. Okay. Men... Må jeg spørge, om du har lært ordet nikke nikke nambo, lo se rambo, papa på, nikke nikke nam, nikke nikke nakke. Nej, prøv at igen. Jeg skal nok snakke om det. Nikke nikke nambo, lo se rambo, papa på, nikke nam, nikke nam. Har du lært det i skolen i dag? Nej. Hvad er det? Det ved jeg ikke. Hvad tror du det er? Et navn? Nej, det er mit efternavn. Sejt efternavn. Ja. Nikke nikke nambo, lose rambo, papa på, nikke nam, nikke nam. Det var det, vi havde for i